Rasmus Kogård, du har fået en velkommen tilbage trøje. Hvem har været den glade giver? Det har vores flinke kantinemand Morten. Han har givet mig den her pæne trøje, som jeg ikke måtte få inden kampen i dag, fordi vi prøvede at holde det lidt hemmeligt, at jeg fik lov til at spille efter træningen i går, hvor jeg ikke kunne mærke noget. Der fik jeg endelig lov til at spille kamp i dag, så det var sådan lige på det sidste, at jeg blev klidret til det her, men det gik sgu rigtig godt. Det var dejligt. Der gik cirka 10 minutter ind i kampen, så fik du et længe ventet comeback. Ja. Og der gik ikke mange minutter, før du havde lavet det første mål. Nej. Hvordan var følelsen at se bolden over i mål igen? Jamen, jeg tænkte faktisk over det først. Sidst i kampen, at der går lidt op for mig, okay, nu har jeg skulle spille den første håndboldkamp igen i 45 uger, hvem tæller. Men det var rart at kunne komme ind i starten og få banket noget selvtillid i holdet og få os op i tempo og komme på måltavlen igen. Det var sgu også, det var en kæmpe fornøjelse, så det var dejligt. Vi får en rigtig skidt start på kampen og bagud 8-1 efter 15 minutter. Hvad tanker går der lige igennem hovedet, når man er bagud 8-1 i en kamp, hvor det er knald eller fald? Ja, det er selvfølgelig ikke skide godt, men noget vi altid har gjort her i Skanderborg, det er at tro på tingene og kæmpe til det sidste. Og jeg synes også, at vi var sgu ikke klar på starten her. Vi var ikke oppe i tempo, og ja, det spillede ikke lige, men så får vi noget gang i fødderne, og vi får afsluttet, og vi får trykket dem flade, og får holdt de aftaler, vi egentlig har gået og øvet os på en hel uge nu. Så får vi løst op på det, men jeg synes egentlig, vi spiller en pissegod kamp resten af tiden. Da der står 18-18, der kan det gå begge veje, og vi har ikke lige hjemmebaneheldet, som man nogle gange skal have for at slå et svis. Så den knækkede til sidst, og det var sgu lidt ærgerligt, for jeg synes egentlig, vi har fortjent lidt mere. Jeg synes, vi kæmper rigtig godt, og vi er på vej tilbage nu, det er helt sikkert. Det er dejligt at se, at det ikke kun jeg er ved at komme tilbage igen, men Mads Thomsen bidrager med en rigtig stor rolle i forsvaret. Væver kommer ind og gør det rigtig fint. Det giver bare sådan nogle andre ting at spille på, og nu så går Bertram ind og gør det fantastisk i Kaspers fravær. Så det var jo, der var mange, der stod til i dag, og desværre var det ikke helt nok. Men det giver en god fornemmelse i kroppen, at vi er på vej tilbage til gamle styrke. Ja, det synes jeg. Altså, vi har godt nok kæmpet med mange forskellige ting her det første halve år, og mange nye processer, der skulle køres i stilling og så videre. Og det blev bare slået i stykker af de mange skader, som var her i starten. Der var to skader, det var mig og Langers, dem vidste vi, det var først senere, vi kunne komme i gang. Men alle de roller, der blev bygget op i starten, det blev bare knust, fordi folk gik i stykker, da vi skulle til at spille håndbold igen. Og det er lidt ærgerligt, men vi kæmper videre, og der skal nok komme meget mere fra os af, det er jeg helt sikker på. Det var en sand fornøjelse at se dig på banen igen i en grøn trøje. Ja, det var fandme ned med lækkert. Og jeg glæder mig til at bidrage meget mere.